Den græske kunst, der er udvalgt her, består væsentligst af mandsfigurer. Og den græske kunst er kanon, forudsætningen for al vestlig kunst. Frem til moderne tid, hvor man forkastede den kanon, som antikken udgjorde, gjorde sig fri af indflydelsen fra antikken. Det underlige er, at sådan en afstøbningssamling som den her netop blev etableret i samme periode, som kunsten i større og større grad blev ligeglad over for antikken. Det er som om, at her besøger man antikken i en periode, hvor den sang, man synger til antikkens ære, bliver en afskedssang. Og der er meget melankoli og afsked over de her afstøbninger. Det er jo afsked med originalen. Vi har kun kopierne her. Og sådan er det også med antikken, eller forhistorien. Den lever jo ikke mere. Den er forbi, det er slut. Vi kan ikke komme tilbage. Vi har kun de her monumenter, kunstværker, som vi passer på, som minder om en svunden tid.